Godmorgen YouTube, og velkommen til den her morgenrutine video. Jeg skal lige blive klædt op, og så ses vi jo der. Så er jeg tilbage. Jeg har fået tøj på, så nu tager jeg lige igen. Og så gør jeg lige det næste, jeg skal. Så ses vi bare der. Og så sidder jeg faktisk på her og ser noget tv. Jeg kigger på YouTube. Og så når det er, så skal jeg så ind og tage et bad. Og så skal jeg noget spise. Og så bliver det bare tilbage her igen. Ja, det var faktisk bare det. Peace. Så er jeg tilbage, har lige fået taget et bad. Så så skal jeg lige sætte mit hår og få taget deodorant på. Og så ses vi faktisk bagefter der. Yes, hej. Ja, jeg bruger så Schwarzkopf Professional til at sætte mit hår. Den er bare herredejlig. Jeg glider den godt ud på mine hænder, og så putter jeg den i det våde hår. Der er sikkert nogen, der vil så sige, jamen det virker ikke, fordi dit hår er hot. Men det gør det. What? Sorry. Jamen mit hår, det er sgu også hot. Det må jeg give det. Så skal jeg lige se. Ja, så er det sgu godt, så skal jeg lige vaske her. Så skal jeg få det på. Jeg skal bare lige kunne finde det. Yes. Sådan, ja. Så er der sgu også stave på. Så ses vi bare, når jeg så spiser. Bye. Og det er sådan, jeg skal til at spise nu. Ja. Så jeg skal også lige have børstet mine tænder, og så ses vi bare bagefter der. Hej. Og til YouTube. Velkommen tilbage. Nu skal jeg så til at børste mine tænder. Mine tænder. Mega vigtigt. Jeg har lige spist en dejlig mad, som jeg har lavet til mig selv. Som min mor ikke fik noget af. Så hun spurgte. Og hun ville ikke rigtig være på videoen, så jeg gad ikke at filme der, hvor det var vi spiste, fordi at, hun gad ikke at være på videoen, så...
Det var så faktisk det for min morgenrutine video. Håber I vil like og subscribe til min kanal, hvis I ser den her video. Ja. Så var der faktisk ikke rigtig andet for den her video. Så ses vi bare i næste video. Farvel!